Hej og velkommen til Real News. Der sker det for tiden, at der er en debat mellem genbrugsguld og Øjlegrillen, og det må vi vist tælle os mere til. I fredag startede det hele godt, men nu er det hele gået galt mellem Øjlegrillen og genbrugsgulden. Jeg står her sammen med to personer fra Øjlegrillen, og jeg vil gerne høre, hvordan startede hele det her kaos mellem de her to forretninger? Det hele startede med, at Kai anklagede os for at have kaldt os glade navne. Og det finder vi os ikke i, fordi det er vores mad, og det er os, der bestemmer over navnet. Det kan jeg godt forstå. Men så Kai, han har ikke tilladelse til at komme her længere. Hvis det var for selv, så bestemt ville han ikke have det. Han har ikke planer om måske i fremtiden at blive gode venner igen, sådan at I ikke hele tiden skal gå rundt og have et andet. Problemet er jo, at det grunder jo i misundelse for, at vi har havde en meget velfungerende forretning, og at han har en meget halvende genbrugsbiks, hvor han sælger gammelt skrammel, som der jo dybest set er ingen, der gider at eje. Og denne her form for misundelse har han jo ikke kunnet bearbejde på anden måde, end at gå over i personangreb. Og han kører jo nu, i stedet for at køre på sagen, så hænger han jo... Ja, undskyld. Vi siger tak til de to medarbejdere og chefer fra Øjlegrillen. Senere på dagen kom der en demonstration fra Øjlegrillen. Vi fik også lige en kommentar fra Kai og borgmesteren. Kan I se, hvor barnligt det er? Kan I se, hvor grim en øjle han er? Det er en barnlig opførsel, som vi godt vil protestere imod. Vi er jo en stille og rolig og velfungerende virksomhed. Vi spillede rigtig godt musik, stille og roligt. Og de var utrolig utilfredse med det musik og generede os på det groveste. Det kan vi ikke være med til. Hvis I prøver lige at finde over, hvor barnlige vi er. Prøv at se, hvor barnlige de opfører sig. Det er barnlighed. Det er fordi, de ikke kan klare sig ordentligt med ordentlig samtale eller noget som helst. Jeg mener, at man skal kunne samtale om tingene. Og derfor synes jeg, at vi vil tage fat i byrådet for at se, hvordan de vil opføre sig over for det. Ja. Der kommer problemet. Altså, det er ikke ulovligt at strække. De står bare på offentlig grund. De skal rykke dem over til privat grund. Okay. Så vi kan ikke stoppe dem for at strække, men vi kan rykke dem. Nej. Kai, du har også selv bedt om det med de der ting, du har sat op. Se, I startede med det. Nej, nu er de gået. Det var dem, der startede med den der nede. Jeg vidste ikke, om det var kommet først eller først. Det var dem, der startede. Og nu skal jeg godt nok fortælle dem noget andet. Nej, du skal bare slet ikke gøre noget som helst. Jeg kan ikke have det der. Han har flot bælte i taekwondo. Kai, du skal bare slet ikke gøre noget som helst. Okay. Prøv her, ved du hvad jeg synes, du skal gøre? Nu får du et råd, okay? Ja. For selv du nævnte viceborgmester. Skal lige holde 2 meter væk fra Kai. Simpelthen. Kai, det er min. Kai, det er min der. Kai, han er også min der. Han er også min lærer. Prøv at høre. Væk. Vi klipper i det der, ikke også? For det der er jo hver gang højt, det her. Kai, i hvert fald, nu skal du være en bedre mand, som jeg ved, du godt kan være, og så stoppe dem. Det er da ham, der skal stoppe. Det er ham, der startede. Den, der stopper, er den bedre mand. Du er den bedre mand, Kai, så stop. Den, der startede, skal stoppe. Du skal være en bedre mand at stoppe. Nu skal jeg lige over og fortælle ham noget. Hvor fanden? Drama! Kai, jeg finder dig her. Kai, jeg finder dig.
Det er simpelthen for dårligt, det I siger det her. Du skal bare over til dig selv. Det her kan I slet ikke bruge til noget. Det er jo der, der starter med vores julemusik. Julemusik, det er rigtig godt. Julemusik. Og vi har sådan, lastens hule det her, og så har vi langtidskogt pendel her. Ikke også? Og den der over, ikke også? Hvordan kan vi leve med vores stille og rolige geschæft dernede? Fordi de har sådan nogle udtryk. Det vil vi ikke finde os i. Og det er jo dem, der starter. Nej, vær en bedre mand. Eller, vær en bedre mand og stop. Det er bedst. Prøv lige at høre her. Det er Anders, der har fundet på alle de ting, der. Har I fået det med, det her? Det er jo dig. Og så vil han ikke engang stille op til et interview. Det er dig, det synes jeg. Nej, det er ikke mig, der starter det her. Jo, det var dig. Så kommer han. Prøv lige at se der. Prøv lige at se. Tak. Nok på det der. Prøv lige at se her. Prøv at se heroppe på pladsen, så har vi lige bestilt noget julemusik fra orkestret her. For det er Anders, han er helt vild med de julemusik. Kom man igen, skal bare vi har lige bestilt orkestret til at spille for dig julemusik, Anders. Er du ikke glad? Jo. Opfordring af Dejlige Kaj, der står herovre, som er en julesang, som vi nok alle sammen godt kender. Så med. Vi håber selvfølgelig, at Øjlegrillen og Genbrugsskuld bliver gode venner igen.